Verdens mærkeligste kat. Det her er mærkeligt. Bam, bam, bum, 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 bum. Der fik du den, hva'? Ja. Woo, woo. Eller? Kom så op med den. Woohoo. Ja, de kan forresten også godt få trækketure, hvis I altså selv vil se det. Tag fat. Godt fat. Godt for nu. Så tag godt fat for pokker. Godt fat. Det gør test. Jeps. Nå. Ja. Det var flot, fluffy skatter. Hovsa, der røg musen. Ja, nu kan man kun se en kat, ikke? Ja. Ja. Okay, nu kommer trækketuren. Ja, den blev trækket. Nej, du bare. Ja. Far, man elsker. Hallo. Godt. Tag musen, tag musen. Nu æder den tråd. Oh la la. Oh, ups. La la la. Oh la la. Jeg sidder og laver en kattefilm. La la la, oh yeah. Hvis den stopper, er det fordi jeg ikke har mere plads på min iPad, så ja. La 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 li, la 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 la. Vi træner en kat. Woo! Sådan der. Det var bedre. Okay? Godt. Kan vi hende? Lad lige være. Nå, sådan der. Det var så bare det. Så ja, der kommer ikke nogen slukning, så hej hej. Den dumme knap gider aldrig at ramme.